Alle vores komponenter, de starter i min syge hjerne. Og min syge hjerne, den har en måde at lave abstrakte relationer mellem ting på. Så jeg har arbejdet med det her i 20 år eller sådan noget. Det jeg måske er allerbedst til, det er, hvis jeg sidder ud med et kunde med en virksomhed med 10.000 ansatte. Og så snakker de om, at de vil gerne lave det ene eller det andet og det tredje. Efter 5 minutter, så har jeg lavet databasestrukturen ind i hovedet. Ronny Christiansen er direktør for RedWeb, og han er manden, der står bag RedShop, et dansk udviklet webshop-system. I RedShop har butiksejeren stor frihed til selv at indrette sin butik, og der er lagt vægt på at optimere processerne, så man sparer tid. For der er rigtig mange webshop'ere rundt omkring, der sidder et eller andet sted, og jeg kan lade lidt låst i deres hverdag, fordi de sidder og laver de samme ting hver dag. Men hvis man så prøver at skrive ned over en dag eller over en uge, hvad er det, man arbejder med? Så prøv at kigge tilbage på, så prøv at dele ind i 3 kasser. Noget, der hedder, jamen, hvad er internt arbejde? Hvad er salgsskabende arbejde? Og hvad er administrativt arbejde? Så langt de fleste, der ejer en webshop i dag, deres største kasse, det er det, der hedder administrativt arbejde. Så den der tid, hvor man skal lave noget, der skaber mere, noget, der laver mere salg, på at lave salgsarbejde, markedsføring, webshop, så det er der ikke tid til. Det, der egentlig er afgørende, og det, som vi laver her, det er, at vi prøver at identificere de områder, hvor der er dødt arbejde. Det er, at man ikke skal gå ud og ind og alle ting hele tiden. Så sparer man måske et minut hver gang. Hvis man så skal opdatere prisen 10.000 gange på et år, så er det bare 10.000 minutter. Ambitionerne for RedShop er sådan set at være det mest seriøse webshop-system på verdensplan, som kan integreres direkte i et content management system. RedShop er en komponent til Joomla, som er et af verdens største content management systemer. RedShop og Joomla er open source, det vil sige, at man har adgang til kildekoden, man er ikke afhængig af en bestemt leverandør, og man har frihed til at arbejde rigtig meget med tingene selv. For en virksomhed som RedWeb betyder open source-begrebet, at man ikke alene arbejder sammen med sine kolleger i Odense, men har adgang til op mod 250.000 kolleger, der sidder verden over og arbejder med Joomla. Ronny Christiansen mener, at der er store fordele for virksomhederne i den form for netværk. Det er sådan, så man kan gå ind og foreslå en ny feature i vores udvidelser, og så kan man vente på, at den bliver optaget organisk i udvidelsen. Men man har også mulighed for, som en virksomhed for eksempel, komme ind og sige, jamen, vi kan helt vildt godt lide jeres eventsystem, og det vil vi faktisk gerne bruge vores virksomhed. Men vi kunne egentlig godt tænke os, at det kunne nogle bestemte ting. Og så kan man i virkeligheden købe sig ind foran i køen, og på den måde være med til at bidrage til, at vores udvidelser i virkeligheden udvikler sig til det fælles bedste for alle brugerne. Et godt eksempel på en RedShop-løsning, vi lavede, en af de allerførste, vi lavede faktisk, som egentlig gør tingene lidt anderledes. Det var et projekt, vi lavede til nogle folk, der kommer med en baggrund i at hjælpe tredjeverdenslande, som gerne vil lave en kunstportal, hvor at de forskellige afrikanske kunstnere kunne sælge små miniværker af deres kunst til folk her i Danmark og i den vestlige del af verden, og dermed kunne bidrage med en håndgribelig form for hjælp, eller i virkeligheden hjælpe iværksætteriet og nogle af de kreative brancher igennem i Afrika. Det, der var lidt pudsigt ved den måde, opgaven blev løst på, var, at de jo ikke ville benytte webshop med klassiske kategorier, men i stedet for skulle det være en webshop, der var fokuseret på kunstnerne. Og her var kunstnerne i spil som producenter, og derfor var det en anden form for hierarki, og man benyttede hele RedShop-systemet. Men også et indbygget hierarki, som er muligt at lave med RedShop. Men er det bedste webshop i verden, hvis der ikke er nogen, der kan finde den, så er det sgu lige meget. Så er der ikke meget point i det. Så hvad er SEO egentlig? Jamen det er jo det, at Google får de mest optimale muligheder for at kunne indeksere ens produktsider, eller ens kategorisider, eller ens producentsider for eksempel. Det at alle de parametre, de kommer ud så optimeret som muligt. Når den nye crawler fra Google kommer ind og læser på siden, så skal den kunne få dataen så optimalt som muligt. Det er det, man gør med søgemaskineoptimering. Den tekniske søgemaskineoptimering her. Det, der egentlig er afgørende, er, at man kan gå ned i konfigurationen, så kan man lave sådan et sæt spilleregler for hele ens webshop, og så laver den automatisk al søgemaskineoptimering i ens webshop. Så er man sikker på, at man har et minimumsniveau, der er rigtig, rigtig godt. Der er rigtig, rigtig godt. Altså de fleste af vores kunder, de ligger på side 1 med en meget stor del af deres produkter.